Hej alle sammen, og velkommen til Vlogs og Game. Men kald sammen Games the Girls. Og snart Games the Boys. Okay, men i hvert fald, som I har set, hvis I har kigget, har vi rundet 106 subscribers. Det er så vildt. Ej, og det er vi bare snart om til, fordi... Det er jo sådan op. Vi vil komme på det. Ej, nej. Vi er mega, mega glade for de 100 subscribers, vi har fået. Og sådan noget, vi har faktisk 106 subscribers. Og vi har lovet, at vi ville lave en giveaway, hvis at vi fik 100 subscribers. Og det gør vi så hver gang. Ja, det gjorde vi i december. I var lidt lang tid om det. Det er februar nu. Men i hvert fald, vi har i hvert fald rundet det, og vi er super, super glade. Og undskyld, vi kan poste så meget. Hvad skal vi gå på i sådan en måde, men det er fordi, at egentlig har vi ikke rigtig, faktisk de fleste gange har vi ikke vidst, hvad vi skulle lave. Ja, fordi I har ja, ikke engang kommenteret på vores video. Nej, fordi åbenbart så skal det være for voksne, hvis man kan kommentere, og for børn, så kan man ikke kommentere. Så. Og vi vil gerne have sådan... Ja, men den her video er 100 subs, victim, ja. Og vi vil lave en giveaway. Ja, og det er faktisk, du skal ikke tænke det brugte ting, for det er det slet ikke. Men ja, vi har en... Og hvad er det bare gavekort? Vi har to gavekort. Ja, altså sådan, man siger, at det er sådan, der er to vindere, ikke? Mm. Og de her gavekort her, I kan vinde, det er noget, hvor ja. I kan... Ja. En af dem er et super gavekort, og en af dem er enten til PlayStation eller til computer. Ja. Så I kan vinde, og det der super gavekort, det er, hvor I får et gavekort. Hvor vi giver jer 100 kroner på det. Og så kan I bruge det til... I kan bruge det til Toys R Us, Matas, LaLandia... Men Toys R Us er ikke noget andet. Nå, okay. Så LaLandia, Matas, Normal, Last Food og... Jeg skulle tage sin LaLandia igen. Nej. Ej, I kan bruge det til så mange ting, og I får 100 kroner på det. I kan bruge det til LaLandia, Matas... Hvad mener jeg egentlig? Det ved jeg ikke, det kommer lige til. Ja, jeg tjekker lige det på min telefon, så. Jeg prøver lige hurtigt. Okay, der er et billede her. Der står bare 500 kroner der, men I får altså 100 kroner. Man kan komme i H&M, Just Eat, hvad står der der? Sue, I kan komme i Slukkes Kage, Matas, Lalandi har jeg vel sagt, Silvan, Normal, Biografen, og alle mulige andre ting, I kan se det her på skærmen, og I kan selv vælge for de 100 kroner, hvad I vil gøre. Der går I bare ind i filestrået, hvad I nu har lyst til, og det vil være det der gavekort, når I har fundet jeres, de ting, I gerne vil have. Og I kan selvfølgelig også bare bruge det andre steder. Så ja, det er egentlig det, I kan vinde, og det andet gavekort. Det er bare et gavekort på 100 kroner, som enten til PlayStation eller på ja. Computeren. Så I selv kan bestemme. Altså som til spil. Og nu siger vi lidt mere sådan det handler, altså det der spilgavekort til computeren eller PlayStation, det er, altså vi kan godt sige, at gavekortet det er det der alt muligt ting. Det kan jo også godt være til drenge, men vi har lagt det lidt op, så det er til drenge og pige, ikke? Ja. Sådan så det der gavekort, som jeg lige har forklaret, det er til piger og det er til drenge. Men I kan godt altså, prøve den ja, ja, det kan der, I godt. Men... For vi siger ikke, at det der er til piger. I kan sagtens vende det der, hvis I er drenge eller... Det kan I også, hvis det er piger, det andet. Ja. Men ja, så det kan I vinde, som vi har lovet. Vi vil lave en special som en giveaway. Så ja, og vi er mega, mega, mega taknemmelige, så ja. Ja. Og gavekortene, de kommer op her, ja. De er her og her. Ja. Inden i den mål, okay. Ja, men det I skal gøre for at deltage, det er, at I skal like videoen. Husk at subscribe, kommentere noget i... Ja, vi kan godt bevinde. Ja, kommenter... Skriv, at I er verdens bedste YouTuber. Ej, okay. Ja, ej. I skal bare skriv hashtag giveaway. Ja, og så skrive enten, så skal I skrive super gavekort eller spil gavekort. Så hvad for en, ja, I vil deltage men, med, ikke? Inden i det smøg, hvad kan man det? Beskrivelsen. Nå ja, beskrivelsen. Jo. Der var der en mulig link. Ja. Ja. Der er der også nogle links, hvor man kommer ind til en side, og så skal man ligesom gøre tingene for at kunne deltage. Så ja, men ellers så skal I bare
Men husk at skrive hashtag giveaway, og så ja. Sige nogle gode ting. Ja. Ja, og så skal I bare huske like, subscribe, hashtag giveaway, og skrive nogle søde ting. Altså, er I med giveaway, så skal I også lige skrive, om I vil deltage med alt gavekort og alt muligt, eller spændende. Så ja, ja. Og vi trækker vinderen her. Om en den, uge. Ja, om en uge siger, for vi skal snart til nogle år. Det er også den 3. februar i dag. Faktisk så den 13. der skal vi til nogle. Ja, og der laver vi en vlog, ja, som vi skal huske med Oslo. Ja, Oslo. Vi skal med Oslobåden. Ja, færgen. Ja, der er svømmepool og muligt over, så vi laver en vlog, og det kommer til at være så fedt. Og det er sådan, vi skal så sejle derover, så til Norge, og så tilbage igen, ikke? Ja, men i hvert fald, så fik I i hvert fald at vide det her med giveaway og alt det der, og ja, vi håber virkelig, virkelig meget, at I vil deltage, og alle må deltage. Nej, jeg vil også lige sige en ting, noget meget hyggeligt for mig, det er Playstation-profil, der bliver hacket. Så vi kommer ikke til at have nogle spillede videoer her. Jo, måske, ja. Ja, men den skulle komme tilbage. Ja, den er desværre blevet hacket af en russer, så ja, den er blevet hacket, og så kan vi ikke spille men... Min far har jeg ringet. Ja, også har jeg ringet. Min farfar. Ja. Men ja, ja, husk at deltage, hvis I har lyst til at vinde det her mega sej, de her, gavekort. Og jeg ved ikke, man kan vel ikke deltage med begge gavekort, kan man? Så de får begge. Det kan I godt, men hvis vi ser i at deltage begge to, så får I bare mindre chance for at vinde. Ja, altså I kan godt forsøge at vinde begge to. Det kan også godt være, at I vinder, men I får lidt mindre chance. Hvis I vinder begge to. Så I får i hvert fald ikke begge to. Det vil ja. Være for og hvis I offentliggør den her video til andre, og viser den til andre, så har I lidt større chance, en større chance for at vinde, hvis I deler den her video. Ja. Så ja. Ja, men tusind tak for at I så med i den her video. Vi håber, I kunne lide den, og smid like og subscribe. Vi vil blive mega glade for det. Så ja, vi ses egentlig bare på vores næste video. Hej hej, Gangster Girls. Vi er ude.